Jeg har to døtre. Da vi fik den første, der sagde min kæreste, godt vi har en riffel derhjemme. Han ved lige så godt som jeg, at det er altså de første piger, kvinder, der går igennem et liv uden at blive seksuelt krænket på den ene eller den anden måde. Jeg orker næsten ikke at tænke på det. Hvad de skal igennem. Bliver helt vildt dårlig humør. Altså, vi kan gøre dem stærkere ved at lære dem at sige, fuck nu af med dig. Skrid, jeg gider ikke det der. Men vi kan ikke beskytte dem i en kultur, hvor vi stadigvæk ikke har ligestilling. 2018. Lad os nu, hvis ikke for vores egen skyld, så for vores børn. For vores børns skyld. Prøv at ændre det her. Jeg synes, det er på høje tid. Jeg synes, det skal være nu.